Hej. Velkommen tilbage til YouTube. Bonjour. Buongiorno. Ah. Man skal lige i gang, ikke også? Ja, det skal det. Man. Mm. Vi skal træne træning. Det skal vi. Vi skal træne lægge. I den her video, der har vi 4 tips til lægtræning. Niklas, hvorfor har vi det? Det er jo fordi lægtræning er, det er for det første noget, der er enten meget oversprunget, i de fleste træningsprogrammer. Det er sådan en ting, man lige sådan let og elegant kan køre hen over, og så undre sig over, at lægen ikke vokser. Ja. Og ud fra den præmis, så kunne vi jo godt tænke os at give en indsigt i, hvordan får vi så de her læg til rent faktisk at vokse. Ja. For de skal, tro det eller ej, trænes lige så ofte og meget og godt, som alle andre muskulaturer, man gerne vil have til at vokse. Ja, så får man lige pludselig gode gener. Ja, er det ikke sindssygt? Der er en virkelig sjov tendens til, at folk de laver sådan 2 sæt læg i slutningen af deres træningsprogram, langt fra failure, lige sådan når de husker det. Jeg står, og så konkluderer de, at de har rigtig dårlige gener for læge, fordi at de ikke vokser. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre med min hånd. Jeg har stillet, du ved, ligesom når man står i bussen og holder i den der til de gamle damer, håndtagene. Ja, det er jeg glad for, du sagde. Fordi jeg havde tænkt mig at sætte den i lommen, og så var lommen lukket. Og så stod jeg sådan her, imens vi filmede, sådan, du ved, og bare kørte hånden rundt. Sådan adede mig selv på lort. Ja. Kom, skal vi ikke træne noget læge? Mm. Når vi så nu forhåbentlig har overbevist om, at det faktisk virker at træne lægge. Hov. Ja. Big leap of faith. Yes. Så skal vi også snakke lidt om, hvordan træner man dem så. Det har vi 4 tips til. Det første tip, det er at lave sin lægeløft med pause i bund. Og det er simpelthen fordi, at lægen den går ned i sådan en stor tyk scene, der hedder Achillessenen, som er opkaldt efter Brad Pitt i filmen Troy. Nej, det havde vi ikke engang planlagt. Nej, vi var fuldstændig enige. Great minds think alike. Beautiful man. Har du jo ikke lagt mærke til, at han er ikke særlig swole i Fight Club? Nej, men man husker det, som om at han er kæmpestor, fordi ens kropsbillede dengang var noget helt andet. Da jeg så den, kan du huske den første Spider-Man-film, Tobey Maguire, da han er blevet bit af edderkoppen, ja. Så står han op, og så flexer han i spejlet. Fuldstændig normal teenager, der aldrig har løftet en vægt. Da jeg så den scene, jeg troede, at det var computeranimeret. Han var så muskuløs. Ja. Jeg var mind blown. Så nede i ankelet, der har vi sådan en masse senevæv. Det er den tykkeste sene, vi har i hele kroppen. Og der er der, man kan sige, der er en masse elastisk energi der. Så hvis man bare tager her meget vægt på, og ikke kører pause i bunden, men laver sådan et bounce faktisk i sådan bunden. Sådan en her? Yes. Eller faktisk bare, når de fleste kører den kontinuerligt, så kommer det til at være sådan et, det ligner egentlig, at man kører en gentagelse, men reelt set, så bruger man elasticiteten på bunden til at bounce sig selv op igen. Yes, så en god del af det løft, man kommer til at lave i bunden, det kommer bare til at være elastisk energi fra senevævet. Og det er både, man kan sige, det er både træningseffekt, man går glip af, men det er faktisk også træningseffekt, man går glip af i den mest effektive del af bevægelsen. Fordi det er der, hvor lægen er strakt, hvor vi får den største træningseffekt og får størst læge ud af det. Så hold en god pause i bunden. 1-2 sekunders pause. Og i forlængelse af det, så er tip nummer 2, at man fokuserer på strækket nede i bundpositionen. Så Niklas, han virkelig tænker at lægge noget vægt over i hælene, og måske endda prøver at spænde sådan på forsiden af skinnebenet ved at tænke at vippe sine tæer op mod sig selv. Så kan man få noget ekstra stræk i den der bundposition. Det betyder, at man bruger markant mindre vægt herpå, end hvad man ofte ser folk bruge, når de laver lægtræning. Men det er fint, fordi vi vil træne lægene, vi vil ikke træne egoet. Og det bedste for ens ego, det er jo som bekendt, når man får kæmpe store læge. En god måde i øvrigt at få det der stræk på, jeg kan godt lide nogle gange at stille mig enten foran en væg, eller her har vi en pind ud af væggen. Så hvis du har en pind ud af væggen, kan du bruge den. Ellers er bare en væg. Et eller andet, hvor når man er i bunden, så rent faktisk bruge et eller andet til at presse sig selv ned mod, og det kan være væg, eller det kan være en pind, eller det kan være Nikolaj, der lige trykker mig ned. Kom lige og tryk mig ned, Nikolaj. Det råd, der er tilgængeligt for rigtig mange. Tryk mig lige ned, Nikolaj. Hvad skal jeg gøre? Tryk ned på mig. Åh. Se, hvor han trykker. Sikke et stræk, det frembragte. En anden ting, når Niklas han laver det her læglyft, det er, at man ikke bare tænker på at trykke tæerne ned i underlaget, men at man faktisk mere tænker på at løfte hælen op. Fordi der er mere bevægelse, der kan foregå omkring foden, end udelukkende hvad der sker i ankelledet. Og det er altså ankelledets muskulatur, lægen, vi gerne vil træne mest muligt, når vi laver de her lægeløft. Så tænk på at løfte hælen op mere, end man tænker på at trykke tæerne ned i underlaget. Man kan faktisk samtidig prøve at tænke, at jeg skubber
risten frem og op. Mm. Det er sådan for at have sådan nogle cues at arbejde med, fordi for nogle mennesker så det her med at løfte hælen, eller hvad end det skal være, der kan man godt stadig have en begrænset, så at have måske 2-3 cues, man kan arbejde i for at få den der yderstilling, kan nogle gange gøre, at man finder et nyt lag. Mm. Sidste ting i forlængelse af det her med strækket i bunden, så er bundpositionen vigtigere end toppen. Så det er ikke super vigtigt, at man kommer helt op og får spændet med på alle sine gentagelser. Det er fint. Det er super fint at komme op og lave hele bevægelsen. Det er bare ikke lige så nødvendigt som at fokusere på strækket der i bunden. Og man kan også godt, hvis man kan værke undervejs i sættet, der er flere halve reps. Hvis jeg bare laver bevægelsen i bunden, så kan man forlænge sættet og få endnu mere arbejde. God idé. Træn lægene til failure. Why not? Det er ikke så hårdt at træne læg, så man kan lige så godt få det meste ud af det som muligt. Ja, lige præcis. Så skal vi jo huske, at lægen er, ligesom alle andre muskler, en muskel. Så den responderer ekstremt godt på load, især i de her yderstillinger. Og der kan man jo vælge at tage ind. Kan man lige lave sådan, og så står jeg med en håndvægt. Vi kan lave et klip. Og ved ren magi, er der nu en håndvægt? Au. Så det er så smart, at man bare kan holde en vægt. Man kan også gøre det med safety bars, vægtstænger eller maskiner. 60 kilo kylling. 60 kilo kylling i en hånd. Eller jeg har sådan et magisk trick. Eller hvor en virkelig stor kylling. Hvis jeg synes, det er mega svært. En kalkun. Andre dyr. Ikke? Det er en zoologisk have med en at træne, gør det. Hvis jeg synes, det er super let på to ben, så har jeg fundet sådan et trick, hvor jeg lige stiller mig på et ben. Sindssygt. What? Og så kører. Og så når man så samtidig loader den, så kan man ret hurtigt gøre det træls. Yes. Så hvis man rammer sådan et antal gentagelser på sådan mellem 6 og 15-20 gentagelser, så er det fint. Det behøves ikke være sådan noget 30-40-50 gentagelser, man kører i sin sæt til læggene. Det tager bare længere tid, og det er unødig udmattelse i forhold til, at man kan opnå det samme med et sæt, der tager kortere tid, hvis man lige tilføjer noget vægt. Ja, der er ikke nogen grund til at lave for meget. Det er det. Tip nummer 4. Indtil for ganske nylig, der vil jeg have svoret, at der ikke var nogen grund til at lave siddende læg, fordi at det er svært at finde et argument for, at den ene del af lægen, soleus, den skulle blive mere trænet af siddende calf raises. Ja, jeg laver bare lige et klip her. Hvorfor du? Jeg tager den forfra. Hvorfor nu det? Ja, det kan jeg da ikke forstå. Det er lige så godt for dig. Ja, du var der on a roll. Der er ikke rigtig noget stærkt argument for, at vi skulle træne den ene del af lægen, den her soleus, som ikke strækkes over begge led mere ved at lave siddende lægløft, men blot at den anden del, gastrocnemius, vil blive trænet mindre. Men lo and behold, der er faktisk nu kommet evidens for, at laver man siddende lægløft, så kommer der faktisk mere træning af den her del af lægen. Nej, og sådan kan man jo. Har du så skiftet mening? Ja. Kan man godt gøre det, når man får ny information, der går imod det, man tidligere troede? Det der synes er nogen, jeg der påstår det, sådan man bliver klogere. Det synes jeg virker mærkeligt. Ja, det lyder ikke populært på internettet. Hvis man gerne vil have rigtig god vækst af sin læge, og virkelig give lægene noget fokus, så kan det altså give god mening både at lave stående lægløft, som Niklas han lige viste et eksempel på før, og også siddende lægløft, calf raises. For eksempel den her version, hvor han sidder ned. Fordi at vi har som sagt en del af lægen, gastrocnemius, der arbejder over både ankelled og knæled. Og ved at bukke den, så får vi åbenbart mere fokus på soleus. Det der dog er, det er at forskningen viser samtidig, at laver man stående lægløft, får man stadigvæk mere muskelvækst i lægen overall. Så hvis man gerne vil have mest muligt ud af sin lægtræning i forhold til den sådan tid og den mængde sæt, man nu ligger i det, så vil man stadigvæk prioritere at lave de stående versioner. Men kombinationen kan altså tilsyneladende også noget. Du har en version af siddende læg, som du godt kan lide. Ja. Vis den. Okay. Nu er jeg jo ikke den store byggemand Bob i træningscenter, omvendt byggemand Bak herovre. Så jeg kan godt lide, at man bare lige kan gå hen og så bare gøre noget, i stedet for at finde noget udstyr frem, stort set. Så en variant, der er ret simpel. Det lyder vanvittigt. Ja. Hvorfor ikke bruge 10 minutter på at sætte øvelsen op først? Ja, der havde du nok ikke nogen argumenter, hva'? Vis os din øvelse. Ikke nogen dårlige i hvert fald. Vil du lige flytte dig en gang? Ja. Så
En nem måde at få trænet dem med bøjet ben er jo egentlig bare at sætte sig ned i et squat, og så køre i squatten. Synes man, det er let, jamen så kan man faktisk gøre lidt det samme, som man gjorde henne på de strækte ben. Man kan bare lige løfte det ene ben. Og så er det voldtungt og ganske træls at være i. Kan du lige lave lidt flere, bare lige med begge ben? Jamen det kan jeg da godt, yes. Fordi det jeg bare lige vil fortælle folk så, det er at du sørger for at have knæene godt fremme her, sådan at du rent faktisk får masser af stræk i bunden. Fordi sidder du nu mere tilbage her, så du egentlig sidder på hælen i bundpositionen, så vil den ikke være helt lige så sådan. Man vil ikke få helt lige så meget stræk ud af det, som når du rykker godt frem. Et smart target, det er bare, når du sætter dig ned, at du lige går efter at have hælen løftet. For så kan du ikke komme ned og hvile. Præcis. Så får man sådan lækkert, også nærmest sådan tryk ned i anklen. Det er også godt for ankelbevægeligheden, faktisk. Ja, der er nok mange funktionalitetshippier, der vil sige, at det der det var en god måde at træne mobilitet op til at squatte. Ja, hold kæft, nogle idioter. Ja. Vil du også have noget andet ud af din træning, ud over størrelse? Håbløst. Tak fordi I så med. Vi håber, I har fået en masse ud af den her video, inklusiv svulmende, deciderede, ulækre kæmpelægge. Niklas, hold op med det der. Ja. Giv videoen et like, skriv en kommentar. Det kan være, I har nogle spørgsmål, eller så bare lige give en thumbs up. Nej, giv en thumper. En thumper. Giv os en thumper. Giv os noget i kommentarfeltet. Det elsker algoritmen, og det elsker vi, fordi så kommer vores videoer bredere ud, og så er der endnu flere, der får ny viden og store fede lægge. Tak for nu. Vi ses i næste video. Hey.